Nåde være med jer, og fred fra Gud, vor Far og Herren Jesus Kristus. Lad os bede sammen. Herre, du er vores hyrde. Vi beder dig, åbn vores ører, så vi kan genkende klangen af din stemme. Tag om nødvendigt en fløjte i munden og blæs så højt, at det kan høres i de fjerneste egne og trænge ind i de hårdeste hjerter. Bliv ved med at kalde på os, når vi går gennem rædslens porte og i dødens skygger. Så forstår vi, at du er hyrden, der vogter os, og du fører os mod dit land, hvor vandet er himmelsk blåt, og græsset er evigt grønt, du som er fra evighed til evighed. Amen. Og det hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. Så kom festen for genindvielsen af templet i Jerusalem. Det var vinter, og Jesus gik rundt på tempelpladsen i Salomos søjlegang. Der slog jøderne ring omkring ham og spurgte, hvor længe vil du holde os hen? Hvis du er Kristus, så sig det lige ud. Jesus svarede dem, jeg har sagt det til jer, og I tror det ikke. De gerninger, jeg gør i min fars navn, de vidner om mig. Men I tror ikke, fordi I ikke hører til mine får. Mine får hører min røst, og jeg kender dem, og de følger mig. Og jeg giver dem evigt liv. Og de skal aldrig i evighed gå fortabt, og ingen skal rive dem ud af min hånd. Det, min far har givet mig, er større end alt andet, og ingen kan rive det ud af min fars hånd. Jeg og faderen er ét. Amen.
Der er så mange, som har meninger, og som vil have os til at gøre, som de mener, at vi skal gøre. Og vi er selvfølgelig nysgerrige. Nogle siger, gå til højre. Andre siger, gå til venstre. Nogle siger, følg mig. Andre siger, nej, følg mig. Danske Søren Brostrøm siger, luk ned. Svenske Anders Tegnell siger, luk op. Loven skal vi følge, og det gør vi selvfølgelig. Men når det er sagt, hvem vil vi så ellers følge? Hvis røst kan vi lide at høre og blive ved med at høre? Hvem kan føre os frelste gennem coronakriser og alle mulige andre kriser? Hvis får vil vi gerne være? Hvis vi da overhovedet vil være får, for det er vel ikke det mest charmerende dyr, som vi kan blive sammenlignet med. Får følger jo bare deres hyrde, som så passer på dem. Og Monique, at det er et evigt dilemma. Vi vil gerne passes på og inspireres, og så vil vi i øvrigt selv bestemme retningen. Jøderne på tempelpladsen, som vi lige hørte om, de længes efter at følge den lovede Messias, ham som skal føre folket frelst igennem dets krise. Og de har haft kig på Jesus et stykke tid. Nu vil de så vide det. Er det ham, eller skal de finde deres Messias i en anden leder? Det er lidt pudsigt, for Jesus har jo sagt det. Han har sagt det i sin ærlige tale. Han har vist det i sin guddommelige helbredelser. Og i sit gribende nærvær med udstødte mennesker. Alle dem, som de såkaldte pæne mennesker ikke vil have med at gøre, men som nu sammen med Jesus blomstrer op. Men jøderne tvivler, og jeg forstår dem godt. Det er nemlig svært at overgive sig. Svært at åbne sit hjerte. Svært at give slip på sig selv. Og for os moderne mennesker er det især svært, hvis vi er selvkørende, og livet bare går nogenlunde derudad, uden alt for store problemer. Men måske er det blevet lidt lettere nu, hvor hele verdens coronakrise har gjort det tydeligt for enhver, at selv de mest selvkørende ikke har styr på det hele, og heller aldrig får det. For livet overrumpler os alle, og døden kommer ingen udenom. Og dybest set så er vi alle sammen både sårbare og afhængige, og faktisk også afmægtige. Det er vi jo nogen, der godt ved i forvejen, fordi livet allerede har lært os det på en mere eller mindre barsk facon. Men nu ved hele verden det. Og det er vigtigt, at vi ikke glemmer det igen. For alt andet lige, så er det bedst, at vi ser virkeligheden i øjnene, sådan som den er, også selvom det gør ondt. Et hvert menneske er og bliver sårbart og afhængigt, og faktisk også afmægtigt. Det gør ondt. Men det gør ekstra ondt, hvis vi tror, at det kan være anderledes. For så får vi skuffelser og bristede drømme oveni, og måske føler vi endda en unødvendig skyld og skam. Men heldigvis så gør virkeligheden os også godt. Afmagt kan gøre det nemmere for os at åbne hjertet og række ud efter hjælp. Og hvis vi søger hjælp og vejledning hos den rigtige leder, så kan vores sårbarhed vise sig at gøre mere godt end ondt. For den leder, som jøderne den dag slog ring omkring, og som vi her i dag 2000 år efter følger med her i gudstjenesten, fordi vi gerne vil følge, han tager lige præcist udgangspunkt i vores sårbarhed og afmagt. Og så øser han sin dyrebare guddommelige kærlighed ud over vores hoveder og giver os kræfter til at glemme vores egne mål og i stedet for tage os af hinanden. Og hans hellige ånd giver os inspiration til at lade gode fællesskaber opstå og kreative løsninger beskytte os. Det er alt sammen meningsfyldt. Og det er det afgørende. Vi kan nemlig godt holde til fysiske lidelser og til modgang, om det er coronavirus eller andre sygdomme, fattigdom eller måske misbrug. Men vi kan ikke klare at leve uden mening. Det er værd at huske, så det gentager jeg lige her. Vi kan godt klare at leve med modgang og lidelser, men vi kan ikke klare at leve uden mening. Evangeliets påstand er, at hvis vi vælger at følge Kristus, så opstår livets mening netop i det solidariske og kærlighedsfulde møde mellem ham og os og vores medmennesker.
Hans kærlighed til enhver af os er ny hver morgen. Også lige her og nu i dag. Det må vi tage imod, kvit og frit. Og det kan vi lade styrke af, særligt nu, da vi er sammen hver for sig og er ved at blive skøre af at savne hinanden. Livets kærlighedsfuld skaberkraft i menneskekrop siger om sig selv. Jeg er den gode hyrde. Ham kan vi roligt følge, ligesom tillidsfulde får. Og hans røst kan vi altid lade os lede af. I dag siger han, mine får hører min røst, og jeg kender dem. Ingen skal rive dem ud af min hånd. Amen. Lad os sammen bede, Fader vor. Vor far, du som er i himlene, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen.